Velkommen til den her lille mindre gennemgang af de spiselige vilde planter her på Skæring Strand. Den første vi møder, det er et rønnebærtræ, og det er særligt de her bær, som man er ude efter. Man kan smide dem en tur i fryseren, så bliver de lidt sødere og mindre bitre. Herovre står der en lille klynge af gederams, og på det her tidspunkt er det særligt de her lille blomster, som man er ude efter. Hele planten er spiselig, og om foråret der kan man høste de fine nye skud og bruge dem som asparges, men lige nu der er det altså de her blomster, som man er ude efter. Lidt ligesom med gederams, så står der også lidt lyng her, og der kan man også bruge blomsterne. De smager ikke så meget, men de er rigtig, rigtig fine. Her står der de sørgelige rester af en gul skrabbe, og den er i familie med amylsyre, derfor har den lidt højt indhold af oxalsyre, som man skal være lidt forsigtig med. Men hele planten er spiselig, men her på det her tidspunkt er det særligt de her frø, som man er ude efter. Her på Skæring Strand, der er det faktisk rigtig fint at samle, fordi der er mange forskellige ting. Der er meget forskellige terræn, så derfor så gror der også rigtig mange forskellige planter. Blandt andet den her, som er en af mine favoritter, som er en rullike. Og man kan kende den på de her små, fjeragtige, mørkegrønne blade. Og så her de meget karakteristiske hvide blomster. Og det er en rigtig, rigtig fin plante at bruge. Den smager meget krydret, og den er super fin. Den er meget smuk. Den kan jeg godt lide. Ja. Og hvis vi går lidt videre her, så kan man faktisk se, at overalt på området, så går der rigtig, rigtig mange rynket hyben. Og den er rigtig, rigtig god til at sprede sig, som man kan se her. Og på det her tidspunkt af sommeren, som er i juli, der har den ekstremt mange frugter, som er rigtig, rigtig gode at høste, som man kan se her, så er de over hele. De kan være lidt besværlige at rense, men når man først har fået det gjort, så er det faktisk så er der rigtig, rigtig meget mad at hente. Man kan få rigtig meget ud af dem her. Jeg bruger dem lidt som sådan et nordisk eksempel på en tomat. De smager lidt derhen af. De er måske lidt en smule sødere og lidt mere faste. Men de er gode at bruge på den her måde. Nu kommer vi lidt tættere på stranden, som man kan se her. Så bevæger vi os ned på, hvor der er lidt mere sand. Og derfor så gror der også rigtig, rigtig mange eksempler af havtorn, som gerne vokser på de danske kyster også. Og det er også en rigtig, rigtig god plante eller busk at kende, fordi at den er super sund. De her bær, de indeholder faktisk lige så meget C-vitamin som en enkelt appelsin. Og den er nem at kende, fordi at den har de her tornede grene, og selvfølgelig de her orange bær, når vi kommer hen på modningstiden. Og så selvfølgelig de her mørkegrønne blade, der har et sølvagtigt skær, som man ser her. Og som sagt, så er de rigtig, rigtig gode at bruge. De bliver modne en gang i september eller oktober, alt efter hvor varmt vejret er. Nu kommer vi lidt tættere på stranden, men inden vi gør det, så kommer vi lige forbi en lille klynge af rullike igen. Og når jeg møder sådan en klynge som den her, så kan jeg rigtig godt lide at høste en lille buket af dem og så tørre dem derhjemme. På den måde så har man en lille fin krydderi til langt ud på vinteren, eller til en fin lille vild te en gang imellem. Og de her fine hvide blomster. De er også rigtig gode til pynt. Eller i salater. Så lige ved siden af rulliken, der står der en lancet vejbred. Og inden for vejbred, der er der forskellige arter. Der er blandt andet også en strandvejbred, som vi møder lige om lidt. Det er den lancet vejbred, nok en af de mest almindelige, og den kan man bruge de nye blade i salater, eller man kan koge den. Så her står der en vild gulerod, og den er meget nem at kende på de her nærmest bagude, eller opad svingende skærm og hvide blomster. Hvis man hiver roden op, så kan man sikre sig duften af vild gulerod, som er meget karakteristisk for den her skærmplante. Så langs med her, så finder vi den anden art af vejbred, som er strandvejbred. Og den gror som sagt ved strandene eller saltede områder. Og det er nok min favorit inden for de her vejbred planter, fordi at den er sådan lidt mere mør og sprød i det. Den har også lidt mere mild smag, den minder sådan lidt om hav. Og den har sådan samme karakteristika som den lancetvejbred, lange lancetformede blade, dem her. Og så selvfølgelig også blomsterne, som ligner lidt, som man også ser her. De er meget ens, den er meget nem at kende, og den vokser faktisk langs med her over dagen. Det her er en strandsennep, og det er også en meget almindelig plante sammen med strandmælden, som man kan se lige her til venstre. Og de er også rigtig, rigtig gode at bruge. Meget almindelig. Det var faktisk alt for nu. Jeg håber, du nåede turen og lærte noget nyt. Så vi kan lige nyde solnedgangen her. På gensyn. Hej hej.